fantastisk god humor der med i. Rigtig fantastisk humor. Da der lød et svup, sprang! Og så stoppede musikken. Hjertevarmt og spændende og anderledes. Og det er ligesom, man kommer til at svæve, når man hører nogen, der synger. Og jeg bliver også rigtig glad af at opleve nogen, der er så dygtig til at fortælle. Samspillet mellem musikken og Kajs fortælling og operaen, det gav virkelig altså, et helt andet indtryk af, altså, af selve historien.